Her skal I altså bare følge rigtig godt med, fordi nu er jeg hoppet i den lækreste pikørfrakke. Jeg kan faktisk ikke mindes i mine 20 år, hvor lækker en frakke de har leveret her nu her. Følg lige godt med her. Den har selvfølgelig to frontlommer. Ja, det giver lidt regn lige nu, og jeg kan så også sige, at den er vandtæt og vindtæt. Følg med her om bagpå, så har den to lækre rideslisser. Ja, hvad mere skal en rigtig lækker ridefrakke have? Jo jo, den skal naturligvis være varm, og den er med polyesterfyldning, og det er lækker med den her høje krav. Men jeg er slet ikke færdig med den her ridefrakke fra Bekør. Prøv lige at komme herhen og følge godt med. Se lige den her lækre detalje, de har lavet. Ja ja, har man ikke handsker på, og man fryser, så kan man jo lige lave den frakke her. Prøv lige at tjekke. Det er da genial. Pikør is pikør. Og skal du have fingrene i den her lækre ridefrakke, så er det altså nu, du skal komme forbi i Gymnastik og Ridesport i butikken. Eller skynd dig at hoppe ind i shoppen. Vi ses.